Vi er her for at fortælle jer om, hvad der er fordele og ulemper ved at bruge kondom eller ikke bruge kondom er. Hvad er fordelen? Fordelen er der, at man ikke kan blive gravid, og man ikke kan få nogle nasty sygdomme. Og ulempen det er så, at du kan gøre en kvinde gravid, eller du kan få de der ulækre sygdomme. Men vi er jo så heldige, at vi er i besiddelse af et kondom, og hvis du lige tager penge frem, så vil vi vise jer, hvordan det er, at man putter et kondom på. Altså, tricket er jo, man må ikke bruge tænderne, fordi du kan risikere at ødelægge selve kondomet. Og det her det er jo så kondomet, ikke? Så skal man vende den på den rigtige måde. Sådan, og så holder man simpelthen på det lille hul, der er heroppe. Skal vi lige have det til virkning. Hvorfor man holder det? Og man holder på hullet for, at når sædet kommer ud, at det ikke lige pludselig springer. Så holder man på hullet, og så putter man så kondomer lige så stille og roligt ned over penishead. Så er man virkelig klar. Man er virkelig klar til samleje efter et godt kondom. Godt.